Velkommen til jer alle sammen. Det er mig en virkelig stor glæde at være her i dag for at byde velkommen til sådan set den officielle lancering af det her nye uddannelsestilbud. Det nyeste, ikke det sidste af DTU's, men det nyeste af dem vi har. The 100 Day Growth Challenge, som I vil høre meget mere om senere. Jeg vil gerne sige nogle ganske få ord omkring, hvad en af de roller DTU har. Vi er selvfølgelig et sted, hvor vi skal uddanne folk, og hvor vi laver en masse forskning. Men vi er også et sted, hvor vi har en forpligtelse, en opgave inden for innovation. Vi vil gerne lave et innovationssystem, der binder den forskning sammen, som laves både her og andre steder, sammen med den værdiskabelse, der skal ske i virksomheder, som vi samarbejder med. Og derfor så er vi også og lægger stor vægt på at være en aktiv spiller i hele den innovationsagenda, som vi kan glædes over at høre, at den er også kommet højere op på den politiske dagsorden i de her år. Det drejer sig om for os, og har gjort i øvrigt også i rigtig, rigtig mange år, jamen det har været et spørgsmål om at bringe forskning, og specielt den, vi kan bidrage med, den naturvidenskabelige teknologiske forskning, i anvendelse. Ikke bare fordi vi synes, det er sjovt, for det gør vi da, men først og fremmest, fordi det skal bidrage til vækst og værdiskabelse i det samfund, vi lever i og en del af. Så det har været det, der har drevet DTU siden DTU's grundlæggelse, kan man sige. Det skal vi gøre på mange måder. Vi skal blandt andet gøre det, som det her indikerer, ved at vi arbejder med efteruddannelse, videreuddannelse, og det er bestemt en høj prioritet for os at være i front med hensyn til, hvad vi kan tilbyde inden for kompetenceudvikling. Herunder ikke mindst innovationsledelse, entrepreneurship og forretningsskabelse. Og det vil vi jo gerne gøre allerhelst i samarbejde med erhvervslivet. Det program, som I vil høre nærmere om, The 100 Day Growth Challenge, er et klart eksempel på den slags kompetencer, som vi fra DTU's side lægger vægt på. Vi gør det her, fordi det kan løse et presserende og højaktuelt samfundsbehov. Vi vil også gerne møde virksomhederne lige præcis der, hvor viden omsættes til vækst og nye arbejdspladser. Og man kan også sige, at seneste undersøgelser, blandt andet for eksempel fra Damvad, jamen det peger jo netop på, at virksomheder, jeg ikke alene peger på, det konkluderer sådan set, at virksomheder, der samarbejder med forskningsinstitutioner, de har en højere produktivitet. Der skabes simpelthen mere værdi, hvis man gør det. Og det understreger for os vigtigheden af samarbejdet mellem vores universitet, DTU, og erhvervslivet. Vi er glade for det, vi har, og vi vil gerne have mere, også med dem, der ikke har prøvet det endnu. Så det er en af de ting, som vi gerne vil. DTU lægger derfor også stor vægt på det her program, og jeg vil også gerne sige, at jeg håber, at det får rigtig meget succes i det kommende sted. Timer, dage, måneder osv., hvor lang tid det kører. Det gør vi også, fordi vi mener, at DTU Business er nøglestedet i virkeligheden for møde mellem virksomhedsledelser og DTU. Det har man givet været i en årrække, baseret på action, reflection, learning, og det har man gjort, vil jeg godt sige, med i mine øjne, med stor succes, hvor man har været i stand til at bringe erfarne erhvervsledere sammen og ind, både som individer og også i teams. Og derfor så har det også, vil jeg sige, meget naturligt for os, at det netop er DTU Business, der lancerer det her program. For også den del af gruppen erhvervsledere, som er mellem jobs på nuværende tidspunkt. Det vil være baseret på de samme tanker og den samme pædagogik og ekspertise, som vi har her. Så lad det være de sidste ord fra min side, bortset fra at gentage, at jeg er vældig glad for at se jer. Jeg er vældig glad for, at så mange er mødt frem i dag, og jeg håber, I får en rigtig god eftermiddag og et godt forløb her. Så tak skal I have.